Hey, det er Mikkel Iversen. I 2012, der lavede jeg en challenge på Buddhavodier, som varede et måned, og så skiftede den hver måned, så den kørte faktisk over et helt år. Og jeg tror, der var cirka 30, der deltog, og jeg tror, der var omkring en håndfuld, der gennemførte. Nu er det gået 10 år, så nu er det tid til at gøre det igen, men denne her gang gør vi det på en anden måde. Sidste gang, der var det sådan et måned uden alkohol, et måned uden sukker, et måned, hvor jeg går hver dag, et måned, hvor jeg, og hele tiden var der noget forskelligt, man skulle gøre i 30 dage. Denne gang, der bliver den mere kampkunstorienteret. Så denne gang, der bliver challenge fysiske øvelser, som har noget med kampsport eller kampkunst at gøre. Jeg sidder lige nu og arbejder på januar, og jeg kan da se, at man kan godt blive lidt træt i januar. Det startede selvfølgelig utroligt simpelt, og så blev det lidt hårdere, og lidt hårdere, og lidt hårdere. Og løbet af måneden er der tre sådan store toppe, hvor man ligesom skal se, er vi noget videre. Det bliver ret spændende at prøve af det her. Så jeg håber, du vil være med. Og hvis du gerne vil være med, så tilmeld dig den her side, join den her side. Og når vi når den 2. januar, altså ikke den 1., der deltager vi ikke, men fra den 2. januar og frem til den 31. januar, der vil der hver dag komme en ny challenge, som man skal gennemføre. Og den vil bestå af stande, blokeringer, spark og slag. Og når du når 2. januar, så fortæller jeg dig præcis, hvad du skal lave den dag. Og jeg gennemgår, hvilken øvelse der er. Og jeg kan allerede nu love jer, at januar måned, det går ud på at blive stærkere. Hvis du er med, så tilmeld dig. Vi snakkes. Hej.